Tusind tak. Alt for meget. Jeg kører meget med bus. Ja. Alternativet er jo at køre på de der elløbehjul, men det kan jeg ikke, for jeg går sådan og døjer med noget værdighed. Men jeg er ikke særlig vild med at køre bus. Der er jo ikke god stemning inde i en bus. Det er jo ikke et sted, hvor solen rigtig skinner, vel? Så for ligesom at kunne holde det ud, så leger jeg altid sådan en lille leg med mig selv inde i bussen. Og det jeg gør, det er, at jeg sætter mig tæt på den der check-ud-ting. Og så sidder jeg bare på at gætte på, hvor meget folk har tilbage på deres rejsekort. Og så hver gang jeg svarer rigtigt, må jeg tage en lakrids. Det er rigtig hyggeligt. Men jeg havde en rigtig dum oplevelse i bussen. Det der sker, det er, at jeg kommer gående ind, og der er ikke plads ved standeren, så jeg er allerede ret dårlig humør. Så skal jeg ned og sidde i de der sådan karreter, hvor man sidder to og to over for hinanden. Og så sætter jeg mig ned, og så over for mig, der sidder der en meget, meget smuk ung kvinde. Og så rører vores knæ lige hinanden. Og så siger hun bare, hvilket løs kan oversættes til, hvad du ude på, din klamret? Og der begynder jeg at blive nervøs. For min største frygt i øjeblikket, det er at blive uskyldig anklaget for at befamle en kvinde. Jamen, nu skal jeg skynde mig at sige, jeg ved godt, at kvinders frygt er langt, langt værre, men nu handler det lige om mine følelser. Jamen, hvis du bliver stemplet som krænker, det er slut. Du er færdig. Jamen, du mister dit arbejde, alle dine venner forlader dig og siger, vi vidste, der var et eller andet galt med dig. Og det er lige meget, hvad der er sket, når du først har fået beskyldningen på dig. Det kan være en kvinde, der har kastet sig mod dig med brysterne forrest. Det er manden, der har vigepligten. Jamen, hvis du bliver stemplet som klam, du kan lige så godt flytte til udlandet og prøve at gro et fuldskæg. Eller endnu værre, få et job hos DK4. Jamen, jeg tror helt oprigtigt, det er lettere at blive reintegreret i samfundet igen, hvis du har været rocker. Jamen, så kan du komme ud på skoler og holde foredrag, ikke? Om hvordan tiden i fængslet, den ændrede dig. Du kommer ikke ud på nogen skoler, hvis du er lidt ulækker. Det gør du altså, ikke? Godmorgen, børn. Før i tiden der gned jeg mine ben op af tilfældige kvinder i bussen. Det gør jeg ikke længere. Men jeg har stadig lyst. Men det er det, der er med at være klam, ikke? Det er en konstant. Det er jo ikke noget, du stopper med at være. Men man hører ikke folk komme sådan, hey, har du hørt om Michael? Han har stoppet med at være klam. Er det ikke fantastisk? Det var et nytårsforsæt. Godt gået, Michael. Han er dog begyndt at ryge igen. Mens det her drama, det udspiller sig op i mit hoved, så trykker den her unge kvinde på stopknappen. Det er hendes stop. Hun skal af. Hun går ned mod dørene. Jeg tænker, gud, situationen er over. Jeg sidder bare og nyder roen, sådan at have fået mit liv tilbage. Ikke? Men så går der 10 sekunder, hvilket er alt for lang tid, før det går op for mig. Gud, det er også mit stop, det her. Og bussen er allerede begyndt at sløve ned, så jeg bliver nødt til at rejse mig op sådan og løbe efter hende ned ad gangen. Og det eneste, jeg kan tænke på, det er, at nu tror hun, jeg følger efter hende. Og det er bare noget, jeg har dårlige erfaringer med. Nå, jeg ved ikke, hvis jeg kommer gående en mørk aften og kommer til at gå bag ved en kvinde, ikke, så sætter jeg nogle gange lige farten lidt op. Og jeg har ikke lyst til at gøre nogen utrygge, så hvis de kigger sig over skulderen, så smiler jeg altid til dem. Ja, det får mig som regel i løb. Men så jeg tænker, hvad kan jeg ligesom gøre for at berolige den her unge kvinde i bussen? Og min plan, det bliver, jeg skal sørge for at komme først ud af bussen. Så da dørene de åbner sig, så kaster jeg mig nærmest bare forbi hende. Og da hun siger, hvad fanden laver du, havde jeg bare lyst til at skrige, jeg prøver at forhindre et overgreb. Og det synes jeg, jeg fortjener ros for. Som I måske kan høre, så overtænker jeg ting lidt en gang imellem. Det er ikke sådan store ting. Det er mere sådan, jeg kan fantasere alt muligt, og lige pludselig så befinder jeg mig i situationer, som slet ikke findes. Jeg har også på et tidspunkt fået overbevist mig selv om, at folk i Wien, de var lidt i tvivl om min seksualitet. Det der skete, det var, at jeg var på ferie med min kæreste Ida i Wien. Ida, som er en kvinde. Og så en aften, hvor vi er på vej hjem fra at spise, så skal vi til at passere en bar, som hedder Café Savoy.
Og jeg vil gerne lige kigge ind ad vinduet på det her sted, for jeg læste i en turistguide, at det er en af verdens ældste homobar, hvilket jeg synes er sådan et historisk sted for åbenheden, ikke? Kigger jeg ind, og så får jeg øjenkontakt med et homoseksuelt par, og så smiler jeg rigtig meget til dem igen. For det er noget, jeg gør, når jeg ser homoseksuelle lige for at markere. Den måde, I lever på, det er bare super med mig. Der er ingen fordomme her. Kald mig Jesus Kristus. Men jeg koncentrerer mig så meget om det her smil, jeg ikke får set. Der er sådan en lille niveauskift i fortovet. Hvilket betyder, at jeg vrider fuldstændig om på min fod. Jeg prøver at støtte mig til det nærmeste, der er, som er Idas ansigt. Men det er jo som sådan ikke lavet af et bærende materiale. Så jeg falder bare til jorden med et skrig. Siden har jeg bare ikke kunne få ud af hovedet, hvad er det ikke dem omkring os tror, de har set? Nej, men en mand, der kommer gående med sin kvindelige kæreste, kigger ind på en homobar, lyser op, kigger over på sin kæreste, slår hende i ansigtet, hvorefter han falder grædende til jorden over den løgn, han har levet på i alle disse år. Tusind tak. Kan I have det rigtig godt?